Jeg tror, det er på tide endnu en gang lige at understrege, at I lytter til Henrik Gunde på klavier. Til Eske Nørrelykke på bas. Morten Ærø på trommer. Så fortsætter vi med endnu et nummer fra den nye plade der. Et nummer, der har været et stort hit for klarinettisten Artie Shaw. Det er et nummer, der hedder Carioca, og Carioca, det betyder en fra Rio, sådan en lidt smart fyr fra Rio, så det svarer til at være en tune-havner. Carioca.